Nu skal jeg pege. Hold nu lige op. Signe bare blevet når, så starter vi forfra. Så. Nu kommer det op, nu kommer det op, nu kommer det op, nu! Ej, Åh, min mave! Ej, jeg må ikke komme med noget skyld. Fuck, hvor I led. Det var overbrækket. Det var det klap. Det var mig, der var knækket sig lige. Hvorfor gjorde han det? Det er jo rigtigt. Gæt mig, for jeg ikke ville være med. Siger du noget på kameraet? Nej. Hvorfor? Nej. Kig lige på mig. Gå væk. Kig på mig. Jeg er med for at løbe. Nej, det er ikke tilfælde mere. Du kan bare lige hjælpe på mig. Ja, det er for mig, jeg ikke dengang. Du kan bare lige hjælpe.